Hej og velkommen til et nyt Minecraft snapshot, nemlig det første i 2014. Det er 14W02A. Det her det er også det første snapshot til 1,8, og 1,8 kommer til at fokusere på to ting primært, og det bliver survival, forbedringer og nye ting også, og så nye ting til custom map makers. Så to fokuseringer i 1,8. Men yes, vi spiller faktisk også på B-versionen, som I kan se heroppe. Og det er fordi, at der er en del forbedringer til ydeevnen i Minecraft her i det her snapshot. Så derfor har der været en del crashes, som er blevet fikset her i B-versionen. Men når det så er sagt, så synes jeg, vi skal se at komme i gang med det her snapshot. Den første ting, det er nogle nye blocks, vi skal kigge på her. Og den første af dem er den her slimeblok, som, ja, den ser rigtig, rigtig fancy ud. Den har sådan en lille slimeblok inde i den, kan man vel sige. Men hvad den kan, kommer vi til lige om lidt. Først skal vi lige se, hvordan den bygges. Det gør den med 9 slimeballs på denne her måde. Så får du en af de her slimeblocks. Men det den så kan, er at hvis du går op på den, så står du sådan lige så stille og hopper, hvis et... Du altså hopper ned på den. Hvis du bare står stille på den, eller går stille hen på den sådan her, så går man egentlig bare på den, og meget langsomt, som I kan se her. Men lad os så prøve at hoppe ned fra den heroppe fra, så kan vi se, at boing, boing, boing. Man hopper altså helt vildt på den, når man lander på den. Så egentlig en form for en trampolin. Man kan dog ikke hoppe så højt, hvis man står stille på den, men man kan jo godt kalde den for en trampolin alligevel. Ja, man mister altså heller ikke fall damage, hvis man lander på den. Det kan vi også lige hurtigt prøve her. Lad os lige se, hvis jeg kunne stave sådan. Så kan vi se, at vi flyver også bare op og ikke mister noget fall damage. Og det er lige meget, hvor højt op fra du lander ned på den. Ja, du flyver op igen i luften, når du lander på den. Og det er vist til at starte med, det er vist cirka sådan, hvis du er rigtig højt op, så er det vist sådan halvdelen, du flyver op. Og så lige så stille sådan 3/4, eller sådan lige så stille, når du lander på den. Jeg har faktisk også prøvet at lande på den fra 1000 blocks eller sådan noget, og så flyver du også kun sådan 70 blocks op i luften. Så der er sådan en max flyvehøjde, kan man vel kalde det, på den. De næste blocks, vi skal kigge på, er nogle nye stone blocks. Og nu siger jeg stone blocks, det er altså fordi, de alle sammen har block ID 1, som vi kan se her med dem alle sammen. De er alle sammen ID 1, ligesom stone. Men de findes altså, som sagt, eller der er 3 udgaver af dem, som findes i 2 udgaver hver. Der er nemlig den her polished udgave af dem alle sammen, og så er der også den her standard udgave, som automatisk genererer rundt omkring. Vi kan se, der er lidt af det her rundt omkring, så det spawner altså naturligt. Men du kan altså få dem i de her andre udgaver, som du gør ved at placere dem sådan her i 2x2, og så får du den her polished, som er en poleret udgave, er det vel? Ja, der er granite, diorite og andesite, som jeg glemte at sige til at starte med. Men ja, 3 nye slags stone. Og den her kunne jeg godt tænke mig at bruge til noget guld. De andre ved jeg ikke helt, hvad man kunne bygge med, fordi jeg synes sådan, de passer ikke rigtig sammen med så mange andre blocks, men ja, den her kunne jeg i hvert fald godt tænke mig at bygge med. Så måske de andre får en ny textures, hvem ved. Men ja, i hvert fald nye blocks der. De her blocks kan altså faktisk også bygges. De spawner ikke kun naturligt, de kan også bygges. Det fik jeg sagt 2 gange, men det kan de altså. Den diorite kan bygges sådan her med cobblestone og quartz på den her måde. Og andesite kan bygges med cobblestone og diorite, så får du 2, og du får også 2 herovre. Og nether quartz og diorite giver granite. Så de spawner ikke kun naturligt, de kan også bygges. Det næste, det er, at der er kommet crafting recipes til eksisterende blokke. Og der har vi vines plus, eller en vine plus stone brick giver mossy stone brick. Og 2 stone brick slabs giver en chisel stone brick. Så nu er der ikke så meget værdi over dem fra strongholdet. Men du kan stadigvæk ikke bygge mossy cobblestone og sådan nogle ting. Og den her havde vi vist også kun i jungle temples, tror jeg nok. Men ja, de kan i hvert fald bygges nu. Udover det, så kan døre, eller det kunne de også før, men når du bygger dem, får du så 3 i stedet for 1. Det samme med iron doors. Så nu får vi 3 gange så meget for det træ, vi har, eller det iron, vi har.
Og som I kan se her, så kan døren altså stack op til 64. Det er rigtig, rigtig dejligt. Det tror jeg, der er en masse, der venter på længe, hvis man altså skal bygge et landet, hvor man skal bruge virkelig mange døre. Der er også blevet ændret en del ting omkring enchanting. Og lad os bare hoppe ind i det med det samme ved at smide et svær herind. Det kunne være et hvilket som helst item. Men så kan vi altså se, at der står både et tal herover, og når vi holder musen over, kan vi også se noget nyt her. Og ja, det vi kan se her er egentlig, hvad vi får på vores svær, hvis at vi vil enchant det. Og det vil sige, at det er ikke kun det her, vi får. Vi kan godt få endnu en enchant på det, men vi får i hvert fald Sharpness 1, hvis vi tager den her level 6 enchant, Sharpness 3, hvis vi tager den her level 17, og Fire Spec 2, hvis vi tager den her level 30. Vi kan få mere, men vi får i hvert fald den enchant. Så vi kan se her, at de er faktisk alle sammen låst lige nu. Og det er fordi, at vi skal altså bruge noget Lapis Lazuli, som der står her. Det er nemlig det, den nye plads her er til. Så hvis vi prøver at smide 3 ind, som jeg lige gjorde der, bum bum, så låser vi op for dem alle sammen. Men ja, sådan her. 1 for den her op, 2 for den der, 3 for den der. Men når vi holder musen over, kan vi også se, at det koster altså kun 3 enchantment levels. Og enchante en level 30. Ja, nu er det blevet indviklet. Men vi kan se her, hvis vi tager den her for eksempel. Så røg der 3 levels hernede, hvis I lige mærke til, at jeg havde 36 lige før. Vores 3 lapis lazuli røg. Men vi fik altså den her level 30 enchant, som... Ja, hvis vi skal ud og kæmpe mod Pigments Smite, fordi... Wow, jo, jeg mumler. Hvis vi skal ud og kæmpe mod Pigments, så er det godt, fordi der er Smite, men egentlig ikke et så specielt godt svær. Så det er altså en del ting, der blev ændret her omkring enchanting. Et helt nyt system, ja. Men en anden ting er faktisk også, at når det nu kun koster 3 levels at få for at få en level 30 enchant, så kræver det altså også mere XP at nå level 30. Og det vil altså sige, at før der krævede det 825 XP points og få 30 levels. Nu der koster det 1291 XP points for at nå level 30. Så ja, men man skal også bare være level 30 for at låse op for dem, og så koster det kun 3 levels. Som jo, ja, det ved jeg ikke helt. Det koster også lapis lazuli. Noget vi kan bruge det til. Men ja, det næste vi skal tage og kigge på, det er nogle ændringer til sådan noget som adventure maps og custom map makers egentlig. Nye muligheder i sådan nogle maps. Den første det er det her med, at der er kommet et nyt NBT tag, som hedder Can Destroy. Og vi kan lige prøve at bruge den her command. Vi kan se, det den gør, det er, at den giver mig en diamond pickaxe, som Can Destroy. Står der her i NBT tags, og så står der, den kan destroy Minecraft Stone og Minecraft Gravel. Og Gravel er måske lidt mærkeligt, fordi den er pickaxe, men sådan er det. Lad os i hvert fald lige prøve at få den, bum bum. Så kan vi se her, den kan can break tile.stone.name, fordi at, ja, det ved jeg ikke hvorfor. Det må være en bug, at der står det i stedet, fordi de ikke har ændret name ind i den class til at være, hvad er det navn, men endnu et, det er teknisk. Så står der også Gravel, og det er fordi, den kan smadre de 2 ting. Men lige nu, der vil vi selvfølgelig kunne smadre alt, vi vil kunne smadre græs og sådan nogle ting. Men det er altså fordi, det her det er noget, der har noget at sige, når man er adventure mode. Så nu er vi adventure mode, og vi kan se, vi kan ikke smadre noget. Jo, den der kunne vi smadre, fordi det var stone, tænkte jeg ikke lige over. Og ja, I kan også se, man kan heller ikke sætte blocks nu som standard, men man kan heller ikke smadre noget. Man har den her hitbox, hvis man ikke har et item, men det har man ikke, hvis man har et item. Og ja, hvis man har et item i hånden, så er der altså kun hitbox ved de ting, man kan smadre. Så hvis vi lige tager pickaxen frem, ingen hitbox, hitbox, og det er fordi, vi kan smadre de her 2 ting. Yay! Men som jeg sagde lige før, så kan man altså heller ikke sætte blocks som standard. Og jeg ved ikke lige, hvordan det er så meningen, man skal kunne sætte blocks i adventure modes. Det kunne være et eller andet med, at man skal klikke på en knap. Ups, klik på en knap, og så er det sådan en set block command eller sådan noget. Fordi klikke på knapper, det kan man nemlig. Men ja, det er en lille ændring der. En anden ting, der også er blevet ændret til mapmakers og sådan noget, det er, at hvis vi kigger i den her næste command block, kan vi se, at der står tp, at p, og så plusser den 2 på mit set koordinat. Det vil sige, at den tp mig 2 blocks til den her side, herover af. Det så går godt for i maps, er, at hvis vi prøver at klikke på knappen her, så kan vi se, at jeg bliver tapet 2 blocks til siden. Og I kan se, at når jeg bliver tapet, så kan man slet ikke se, at min hånd bevæger sig. Og hvis jeg prøver at gå, så kan vi også se, at det er ikke sådan, at jeg hopper helt vildt, og min arm ryster sig og sådan noget. Og det gør altså, at i maps som The Code, jeg ved ikke, om I kender dem, hvis I ikke gør det, så skal I tjekke dem ud.
Der er du sådan, hvis man bliver hele tiden tepet, så hvis man går rundt om en hjørne, jamen, så bliver man tepet ind i et rum, der ligesom det, man lige har været i, men det er bare anderledes på en eller anden måde. Og det er derfor, det er rundt om hjørnerne, så man ikke kan se, hvad det er, der ændrer sig. Det er lidt forvirrende, hvis I kender de der maps, men der bruger de altså det her med relative teleports noget, eller relative teleports på den her måde. Og der kan man altså slet ikke se, at man bliver tepet. Det er kun baggrunden, der nu ændrer sig, som I kan se her. I kan slet ikke se, min arm den ryster sig. Eller, ups, forkert knap. Det er først lidt, vi kommer dertil. I kan ikke se, at min hånd den ryster. Det er heller ikke sådan, at jeg hopper helt vildt. Fordi før, der var det sådan, at man lige stoppede med at gå lige kort, når man blev tepet. Så det ser lidt bedre ud i sådan nogle maps. Men ja, det er lidt forvirrende, hvis I ikke kender de maps i forvejen. Man kan nu også spawne chests, som er låst. Og det kan vi lige prøve at demonstrere ved, at spawne en chest ind her. Bum bum, det er bare block placed. Det er en helt almindelig set block command, eller det er det ikke. Men det kommer vi til lige om lidt, hvad der er anderledes. Men vi kunne bare prøve at åbne den her kiste, så står der chest is locked. Og så kommer der sådan en dørlyd ting. Men det er altså fordi den er låst, og der spammede en lille smule. Det beklager jeg, hvis det larmede. Men ja, den er altså låst, og der står at en command her, hvor der står et nyt NPT tag, som er det, der hedder lock. Og så har den sådan en string, som er kode. Og det altså betyder, er, at hvis vi lige prøver at tage en anvil, fordi det har jeg ikke sat op, så kan vi lige kalde den her pickaxe for kode. Og så kan vi godt åbne den der kiste. Hvis vi har et andet item, eller ingenting i vores hånd, så kan vi ikke. Men hvis vi har et item, der hedder kode, kan vi godt. Og det her, det kunne gøres godt til, det er der ikke noget, der hedder, men det her, det kunne man bruge til i Adventure Maps, så for eksempel give en stik eller et eller andet item, man ikke rigtig skulle bruge, og kalde det for koden, og så kan man altså åbne en chest og tage de items, der er der i. Men det her, det er altså også igen mest brugbar i Adventure Mode, fordi her kan man ikke smadre kisten, og hvis man er kreativ eller survival, man vil altså bare kunne smadre den, så tage det, der er der i. Den næste ting, og egentlig også en af de sidste, vi skal kigge på, er noget omkring villagers. Så jeg prøver at spawne en del ind her, og vi kan se, at vi har de her blacksmiths, så har vi nogle librarian, må det være. Jeg er ikke helt styr på dem her, men så har vi de her farmers, nogen, og dem her hvide nogen, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Det kan jeg ikke lige huske. Nu kommer jeg også til at klikke på den, fordi jeg lige skulle se, om det stod der. Jeg tror, det er sådan en leatherworker, for det hedder den der. Men det kommer op til lige om lidt. Så det er sådan en leather ting. I hvert fald, det var dem, vi havde før. Eller mangler der en? Nej, det tror jeg ikke, det gør. I hvert fald, før der kunne man bare trade med dem. Og nu er der altså kommet flere sådan underversion af dem, kan man vel sige. Fordi her, der har vi to blacksmiths, som vi kaldte dem før. Vi kan se, det her det er en armorer, og det her det er altså en toolsmith. Så der findes flere forskellige versioner af de forskellige versioner af villagers. Og ja, vi kan se her, at hvis vi bare prøver at trade med ham her, så kan vi se, at han har to trades åbne til start med. Det har ham der også, og det har de alle sammen altså. Så nu er der ikke bare én trade til start med, der er altså to. Og nu når vi så også en trade, så kan vi også se, at jeg ved ikke lige, om jo den her trade måske sådan nogenlunde stadigvæk. Den her i hvert fald. Ej, det ved jeg ikke. Den her måske også okay. De er i hvert fald blevet sådan mere brugbare, skulle de gerne være. Ham er i hvert fald tilbudt 20 kul, 22 kul. Så vælger jeg dig, herr Toolsmith. Men de har altså fået mere brugbare trades, og så har de altså også fået nogle helt nye trades. Og der er noget med, at man lige skal trade med enderpøls, tror jeg nok. Og man kan vist også købe enchanted bøger. Det ved jeg ikke helt, man kunne før. Men den der med enderpøls, vil du sige, at jeg har ikke selv set den, men jeg har i hvert fald set nogen, der har skrevet om det. Så det vil så sige, at hvis du har en enderman farm, bare tag en masse enderpøls, gå hen, og så kan du bare købe en masse emeralds. Vi kan se her har vi en aqua finish. Jeg ved ikke, om man kunne få dem før, men ja, det kan vi se, at man kan få. Ja, man kan i hvert fald også få en masse emeralds, hvis man har en enderman farm, og måske bliver det ændret, så man ikke længere kan trade med enderpøls. Men der er i hvert fald hørt, at man kan. Så hvis vi lige prøver at trade med en af dem her, jeg ved ikke hvilken en det skulle være, lad os bare se, vi tager bare, hvad kan vi købe, okay, vi finder lige hurtigt en, som koster noget for emeralds her, vi køber her ham der, lad os se, tager bare lige nogle emeralds, bum bum, dig, så køber vi bare lige en lille smule her, ups, sådan, det var egentlig det, der jeg prøvede på, så lad os se, vi købte
alle de der ting, vi bare holder shift inde, og så kan vi se, at nu er den jo låst, og det blev de også før, men når man holder musen over, står der nu, at man skal trade something else to unlock, og det var også det, man skulle før, der stod bare ikke, at det var det, man skulle, så yes, men vi kan lige prøve at gå ud af ham, og så kan vi se, at han får nogle partikler, og så har han låst op for endnu flere trades. Hvor mange låst han op for? Han låst kun op for en. Okay, men de kan i hvert fald låse op for endnu flere af gangen, så vi købte lige en masse der. Lad os se, gider du ikke også give... Gider du ikke at give os en masse trades? Hvor mange har vi fået? Vi har fået den, der havde før. Vi har kun fået en til. Okay, så måske er det, fordi han er en lederworker, ham her. Men de andre, i hvert fald normalt, så har man, så har jeg prøvet at få sådan tre, hver gang jeg bare har købt én ting. Men ja. Det er egentlig det, der er sket her. Der er også en bug med dem lige nu, som gør, at hvis at du køber noget, og den så bliver låst, så står der, at du skal trade something else. Men hvis man bare går ud af ham, og så går hen til ham igen. Var det ham, jeg ville købe det før? Det var det ikke. Det var ham her, var det ikke? Jo, han låst for sin den her, men den kan vi se, den er låst op for igen nu. Og det var den også før, inden vi købte den her. Så yes, det fik jeg sagt lidt forvirrende, men der er en bug nu, så at de bare refresh automatisk. Så det var egentlig nogenlunde alle de ændringer, der er kommet, men der er også lige nogle få små, jeg har valgt, vi lige skal kigge på. Så den første er egentlig ikke en ændring, det er det jo selvfølgelig, men det er faktisk en bug. Men jeg vil gerne lige tage den med alligevel, fordi jeg har set mange, der har lavet videoer med det, og sagt der i, at jamen, når man sætter vand nu, så løber det ikke bare hen til det nærmeste hul, men det spreder sig ud over det hele. Og det kan I se her, det er rigtigt nok, at det gør det, men Dinderbogen har altså bekræftet, at det er en bug, at det gør det. Så yes, det vil jeg bare gerne lige sådan afkræfte på noget, fordi jeg har set mange, der har sagt i deres videoer, ja, det er da træls, at folk får noget at vide, der er forkert, hvis man kan sige det sådan. De kunne selvfølgelig ikke vide det, dem der har lavet deres videoer, men jeg vil bare gerne lige informere jer om det. Så når det er så sagt, så skal vi lige kigge på, at når man æder en carrot nu, æder, den er spiser, kan vi vel sige, så får vi kun halvanden kyllingelår eller food point dernede ting, som jo så egentlig er tre food points, men anyway, man får en halv kyllingelår ting mindre end før, og det samme med baked potatoes, får du ikke også, der får du nu også kun to en halv. Når du koger noget med furnaces, får du ikke, men når du er ved at koge noget her, og den så løber tør for fuel hernede. Jeg skulle nok ikke smide to i det, men anyway, lad os se her. Når den så løber tør for fuel her, så kan vi se, at bum, så holder den altså bare pause med at koge. Det er ikke sådan, den starter helt forfra, næste gang vi smider noget i. Den fortsætter altså bare der, hvor den slap, hvis man kan sige det sådan. Så yes, endnu en optimering ting, eller forbedring til survival. Det næste, det er, at vi kan se her, at difficulty, den har nu fået en lås, og det betyder altså, at du kan låse difficulty. Der står her, I kan selv lige læse dem, der står egentlig bare, at man vil aldrig nogensinde kunne ændre det igen. Og det kan man gøre, hvis man for eksempel gerne vil have en hard let's play ting, men bare ikke hardcore, fordi man, hvis man dør, så vil man ikke slette verden, men man vil stadig spille på hard. Så kan man gøre det ved at låse den her, selvfølgelig sætte hard, og så låse den bum bum. Men det høres man altså ikke at gøre, fordi difficulty er nu også per verden, og ikke bare en overall ting. Og det vil sige, at hvis du nu har en verden, hvor du spiller på easy, og du så har været inde i en anden verden, har været på peaceful, jamen så høres du ikke at huske at ændre den, inden du går ind i verden og spiller videre i din survival der. Så nu har vi kun en til lille ting tilbage, jeg vil vise. Og det er, som I kan se på skærmen nu, der skulle meget gerne køre nogle billeder af, som træer nu ser ud i swamp biomes. Og ja, de blev sådan lidt mindre visne i det, som I selvfølgelig kan se her. Og jeg ved egentlig ikke, om jeg kan lide det. Jeg synes, det passede mere end det der swamp biome, som de så ud før. Og det kan også være, at det er en bug, at de ser sådan ud i swamp biomes nu. Men ja, de er i hvert fald blevet sådan lidt mindre visne i det. Men når det så er sagt, så har vi egentlig sådan gået over alt i det her snapshot. Og ja, jeg faktisk så vil jeg også gerne lige beklage, hvis at jeg er lidt sent ud med den her video. Men jeg har bare ikke så meget tid til at lave video her for tiden. Så yes, men nu kan I se den og lære en masse ting om de nye ændringer her. Yay. Ja, det var altså alt for det her snapshot. Så nu er der ikke andet sådan tilbage at sige end tusind tak, fordi I gør så med. I må meget gerne smide like, hvis I kunne lide den her video. Det sætter altid rigtig stor pris på.
Fordi I kan, ja, I viser, I kan lige hvad I laver, og I, jeg har brugt en del tid på den her video. Så yes, det må jeg meget gerne gøre. Men ellers så håber jeg bare, at vi ses i fremtiden i en af mine andre videoer. Måske til mit næste Snapchat overview. Det kan jo meget vel være. I hvert fald, så må I passe rigtig godt på jer selv. Kan I have det godt? Hej hej.